Risengrød. Riselemang. Velkommen hans kongelige majonæse. Wow. Det ved jeg ikke. Altså, vi har jo lavet en julefilm. Ja, det er meget julet. Det er meget julet. Når man er på optagelse, så er det virkelig sådan, så kommer man i julestemning. Og vi optog jo i november og december, så det var jo, lige i november var det i hvert fald ikke jul. Så det var sådan lidt specielt, sådan, det var virkelig julet. Altså sådan. Ja, til gengæld så, når man kommer hjem, så kan man godt være lidt træt af jul. For ja. Så er man sådan, så er man lige været i julestemning 6 uger, så kommer hjem, og så er der så 6 uger yderligere eller et eller andet, ikke? Ja, og vi kom jo hjem lige inden juleaften, så det var lidt sådan, okay, nu tror jeg, vi er færdige med jul. Flæskesteg. Flæskesteg. Brunkager, tror jeg. Brunkager, ja. Risengrød. Riselemang. Mener du det? Ja. Hvad? Risengrød? Ja, sgu det. Risengrød er sgu meget bedre. Risengrød. Altså julekalender, hvor man får det hver dag. Adventsgaver. Så vil jeg sgu det hellere have gaver hver dag. Julekalender. Så plejer man jo at få sådan nogle små ting. Jo. Man får 24 gaver? Så, ja, men så det er nu ikke noget. Ja, så får jeg en chokolademønt. Du får nok ikke en iPad i et eller andet. Nej, men jeg vil hellere have 4 sådan mellemstore gaver end sådan 24 meget små. Jeg vil gerne have 24 små. Så har man noget nyt hver dag. Jeg tror sådan noget Absalons hemmelighed eller sådan noget. Det er en af mine. Jeg kunne godt lide Tidsrejsen, kan jeg huske. Jeg kunne synge med på den der titel. Jeg var lille. Julemands datter! Måske Home Alone. Det er sådan en god klassiker. Den kan man altid, altså man bliver aldrig træt af. Jeg kan godt lide Die Hard. Jeg skal virkelig tænke mig om, for der er godt. Eller Jul på Vesterbro. Det var også den, jeg skulle til at sige. Den er fucking god. Den er virkelig god. Den hører vi også rigtig meget. Ja. Jeg er lidt træt af den nu, faktisk. Ja, vi hører den ekstremt meget på optagelserne. Og det her, hey, det er Vesterbro. Nu er det jo Vesterbro. Måske en maskine, der kunne give fri for skole. Det var en god maskine. Ej, okay, jeg tænkte mere sådan noget, en maskine, der kunne sådan kurere folk for kræft eller sådan noget. Ja, okay, det kan jeg måske godt se. Altså, ja. Måske lidt mere vigtigt. Ja, okay. Men det er bare mig. Ja, det man kan jo også, ja. Det kan man også. Altså, det er jo en anden valgmulighed. Ja. Ja. Det kan vi godt gå med. Ja. Derfor du siger, at jeg ikke må stå op og tisse. Gå ind til julemandsdatter 2. Kan vi ind, der skal stand?